Hej og velkommen til Camp Heino Stivager. Godt I kunne komme. Vores camp består af de sødeste, mest gavmilde og ansvarlige festaber. Vi er Frans, vi er Frederik, vi er Henrik, vi er Katja, vi er Kim, vi er Lars, vi er Magnus, vi er Marie, vi er Rose, vi er Mette og vi er Thomas. Vores camp bygger på åbenhed og godt naboskab, så derfor har vi også en håndfuld gæster med i år. Der er ingen af os, der kan få nok af vores diskoløse guldjakker og vores bionedbrødelige glimmer. Vi kan heller ikke få nok af Clean Out Loud. Jeres koncept er 100% i tråd med vores tankegang. Vi elsker at holde en kæmpe fest med alle de fantastiske mennesker omkring os, uden det kan ses, når vi er færdige. Vores maskot Heino er selv et recycle wonder, og så er han i øvrigt den flittigste deltager i skraldeparaden. Som det bliver sunget i følgende klip, synes vi, det giver sig selv, når det kommer til Clean Out Loud og Heino Stivager.